Hvad er det, du har der, Christian? Det er en bombe, Eivind. Det er en hjemmelavet bombe? Det er en hjemmelavet bombe. Man må ikke lave hjemmelavet bombe. Der skal man være professionel for at lave bombe, Christian. Jeg har købt den. Det tror jeg ikke på. Men hvis det er, I selv sidder og spiller, der I ikke lige ved, hvad I skulle, så det vi gjorde, det var, at vi tog kaktusjuice, vi tog papiret, som vi fik over den der kiste over, vi tog gunpowder, og så puttede vi den i en specielle... Den vil jeg ikke gå for langt ud, fordi ellers dør jeg bare, som jeg gjorde 1000 gange før. Puttede i den herover. Specielle dispenser, som er lige derhenne. Men Christian, skal vi ikke bare... Og så fik vi, sådan en bombe der. Men skal vi ikke bare kaste den ned i hullet heroppe, som jeg er ret sikker på, at det er, den skal? Jo, jeg er på vej op. Sådan der. Crack. Og der står, at den skal placeres i midten, så det prøver vi. Ja. Stand back! Ned i vandet, væk, Christian. Væk! Eller, nej, længere væk. Pas på. Det var faktisk en meget lille eksplosion, hvis du spørger mig. Nej, det var også hjemmelavet. Christian. Vi kan hoppe ned. Skal vi hoppe ned? Jeg hopper ned, Christian. Jeg er efter dig. Pas på, at der ikke er monster hernede. Ej, der er sådan nogle hieroglyffer. Kan du se, der står noget i chatten? Eller er det kun mig? You hear the creaking sound of a gate opening. Det var fordi, jeg dræbte en creeper jo. Ja, og så står der, at når vi kommer herned i det her fugtige bibliotek, så er vi ikke tørstige mere. Og det står der ikke hos mig. Og så smider vi alt vores useless cactus juice ud. Det står der hos mig. Og det er mig, der siger det. Ja, okay. Og det giver mening, at det er så mig, der får det. Ja. Nu ændrer musikken så. Okay, så hvis vi hopper ned her, så kan jeg ikke komme op igen. Okay, Eivind, du bliver derop. Og så kigger jeg. Jeg udforsker helt uden dig nu. Ja, hvad bro, Christian? Er det ondt? Er det for ondt? Vil du med ned? Fordi det er præcis det samme over på den anden side, nemlig. No. Hvis vi først har hoppet ned, kan vi ikke komme op igen. Okay, det er kun mig, der kan komme op igen. Og der er en masse sådan hieroglyffer, tror jeg. Ja. Spændende ting. Okay. Hvordan jeg prøver at hoppe ned, så ser om jeg kan se noget hernede. Ja. Der er et kæmpe bibliotek hernede. Christian, jeg faldt ned. Så kom med ned til mig, Eivind. Der er du. Jeg tror, det havde fuldstændig ligegyldigt om her. Fordi jeg tror, man kommer ned over på den tid. Men det var det bibliotek, de ledte efter de der to tosser der, jo. Ja. Så vi er foran dem. Man kan komme ind et eller andet sted her. Man kan hoppe igennem det her. Jeg kan gå længere ned. Det må du godt. Vi skal udforske det store, farlige bibliotek. Og det her, det skulle være Ohms... Christian! Hvad er det? Hvad er der? Jeg kommer tilbage. Der er en rev! En rev? Nej, jeg kommer ned, tror jeg. Sådan der. Hvor er du henne? Der er du. Hej. Er den... Den er gået derind. Er den ond? Det ved jeg ikke, men den er gået derind. Du har bare skræmt den. Tag lige mine briller på. Jeg fandt noget, hvor... der er en kiste her. Der er en kiste? Er der en good bones? Der er en bog, hvor der står den hemmelige lokation af Ohm. Ohms Doom, eller bare Ohm? Og så er bare Ohm. Okay. Og så står der, at vi skal finde nogen, der kan decipher den, fordi den er fyldt af hieroglyffer. Men vi kan jo ikke komme op. Ej, men vi skal derop. Hvis vi kan komme derop, så er der en coin. Guldcoin, og vi skal have den. Christian, der er en meget større bibliotek herovre. Eller ikke meget større, men der er også et stort et hernede. Wow! Der er en kiste! Knowledge Seekers. Vidensøgende. Står det for? Hvad står der her? Kan jeg læse den? Originalt, det er noget, original, hvad hedder, bread from foxes. Hvor skal du hen, du? Hey! Har du fundet den igen? Ja, den gik bare lige forbi mig. Nå, okay, så lad mig, det er omkring de der ræve der.
Vidensøgende er højt intelligente dyr, der er trænet over generationer for at bringe information fra alle og alt i verden til dette bibliotek og hjælpe bibliotekaren med at sortere og vedligeholde og passe på information. Få ting kan forhindre dem i deres søgen for viden. Deres hurtige ben gør det muligt for dem at tage ting, mens tage tingene fra deres ryg, mens de bevæger sig. Nu kommer den gående igen. Kan du sætte ting på dens ryg? Kan jeg sætte cobweb måske, så den går langsommere? Kan jeg placere det her cobweb, så den går langsommere måske? Det kan jeg ikke. Kan vi blokere deres vej? Ja, Christian, det kan jeg. Blokerer du den lille... Nå, du kan skubbe det ting derovre. Jeg har også en her, en spadel-ting herovre. Jeg kunne ikke finde ud af at komme ind til den der coin. Hvorfor bevæger den sig den her? Jeg trykker lige på spadel. Åh! Oh! Hvor er du hen? Jeg blev teleporteret ind i et andet rum. Åh, okay. Åh, jeg kan se. Jeg kan se dit navn. Ja, var du med? Der er en kiste mere her. Stockholm-syndrom. Du fandt en bog om Stockholm-syndrom. Den var rimelig dårlig til at starte med, men til sidst kunne du godt lide den. jeg bliver bare ved med at teleportere rundt nu. Ej, men jeg kan ikke finde tilbage igen. Jeg tror, jeg er tilbage nu. Var du med? Jeg vil bare lige... Ja, så lad mig komme med. Hvad er det nede under? Jeg kunne ikke trykke på det. Det er bare en blok. Nej. Så der er en teleporter herover. Åh, oh, der var væg her lige før. Det var der nemlig. Det var fordi... Sådan der. Okay. Så vi... Teleporter. Og så er der... Så er vi inde i et helt andet rum her. Og jeg kan kravle op af den her. Jeg kommer. Oh. Du kan kravle op af den der. Der er noget, jeg skal skyde på herover. Og så falder der sand ned, sådan så at... Og så skal jeg sikkert tage solbrillerne på, eller hvad? Jeg prøver at skyde igen. Der sker ikke noget, når jeg skyder på den mere. Der sker ikke mere. Nå, det er fordi... Prøv at hoppe op på den her så. Au. Kan du så nå et eller andet, eller se noget deroppe fra? Jeg kan hoppe herop. Sådan der, og så her skal jeg stå. Så. Og så sker der et eller andet. Oh! Hvad skete der? Den sagde det, at you hear the sound of... Og gatecracken open. Så der er en dør, der er blevet åben. Ja. Okay, lad os teleportere videre så. Er der noget i hjørnerne her? Ja, det var det, jeg lige ville se. Okay, så vi skal teleportere videre herfra. Okay, så gør vi det. Ja. Okay, du er med? Ja. Ja, jeg er med. Så er den der. Så vi teleporterer ikke videre. Det er du rent set, det er, at du roterer rummet, Christian. Jo. Skal vi prøve at rotere det her over? Eller vil vi rotere det her rum en gang til? Jeg vil lige sikre, at der ikke er noget herinde. Det var det ikke. Nej, jeg roterer det her rum. Okay. Og jeg tror, det er lige meget, om jeg står på, to be honest. Ja. Der kommer ting ud af den her. Ja. Du kan godt hoppe derop, ikke? Det kan jeg. Der er en ting, du skal rykke på herop. Tror jeg. Ja. Spørgsmålet er bare, hvordan? Herned, tror jeg. Hvordan kommer jeg derop? Du kan ikke rykke nogen af dem herinde, hvad? Ikke rigtigt, nej. Nej. Okay, så vi skal have... Den her... Her, den skal vi have op. Men der er en deroppe. Så jeg tror, vi skal skubbe den der ned, måske. På en eller anden den måde. Den kan jeg ikke... kan jeg ikke skubbe ned. Så vi skal over et eller andet sted, og så finde den. Fordi du kan ikke komme herop. Jamen, så må vi rotere rundt, jo. Ja. Rotere videre. Sådan der. Der. Okay, så hvad er der så herinde? Der er noget her. Det ser ud som om... Det er det her, hvor vi fik den ene af de der gates åbne. Men der er tre mere. Gate 1. Okay, så... Gate 2. Åbner den der. Okay, der er et spadel her. Hvordan, den prøver vi lige at trykke på. Den forsvandt bare. Hvad?
Nå, men så lad os fortsætte. Ja, ja, der er ikke mere, vi kan der. Nej. Sådan der. Så er vi tilbage okay. Her, så. Åh, hvad er det? Vi hørte begge to en lyd, ikke? Sådan en kling. Jo. Skal vi så prøve at se, om der er noget, der faldt ned eller noget? Ja. Er den... Ja, den er faldet ned. Den er faldet ned. Så, så kan jeg skubbe til kasser. Kasser! Alle mine kræfter! Ja, jeg lægger alle mine kræfter i, Christian. Den vejer, jeg tror, 24 ton eller sådan den her. Sådan der, og så... Så vipper den lige ind, og så... Sådan der. Christian, ja, der. Nu står jeg ovenpå den. Det virkede ikke. Du kan ellers hoppe derfra. Nej, det er rent. Nej, fordi at... Du skal have den med op, eller hvad? Det kan du vel ikke? Åh, oh, der var klingen igen. Så jeg tror, at det har unlocket et andet sted. Ja. Så lad os prøve at hoppe tilbage igen. Skal du med? Fordi ja, jeg står ude. Vi skal have den der ned nu, før du kan komme videre. Ja. Open! Eller twisted doors? Sådan der. Nej, det var... Her var der ikke noget. Nej. Nej, det var bare rummet. Ja. Ej, så, du twist. Du får lov til at komme med. Tak. Twist. Sådan der. Ja. Okay. Oh. Hvad er det her? Nu kan jeg komme herop, og så kan jeg trykke på den her. Derom. Og det giver så det næste niveau sikkert. Ja, det tror jeg, du har ret i. Så, en gang til. En til. Sådan der. Men den er da ikke faldet ned. Nope, det gør den ikke. Fik du trykket ordentligt på spaden? Ja. Åh, oh, den faldt ned der. Åh, oh, den var bare lidt slow. Okay, jeg skal lige skubbe den hen på plads, tror jeg. Nå ja, ja, herover. Og så kan du hoppe derfra. Ja. Sådan der, og så hopper herfra. Og så kan jeg skubbe den her herned, og så en til. Og så udløser den sikkert et eller andet. Nej, jeg skal huske at stå der. Nå, ja, du skal have dem over på de der... Så... Okay, så er der en lille puzzle her, eller hvad? Ja. Vi skal... Hvis du kan sætte en herovre, så kan jeg måske... Det er dig, der skal derop. Er det? Ja. Det kan jeg ikke se. Nej, der er et svær derop. Hvordan i alverden skal du komme derop? Det ved jeg ikke. Skal jeg lade dig være her, og så tjekker jeg, om der er sket noget de andre steder? Ja, jeg gør det. Så fikser jeg lige det her. Oh, det er helt spændende. Nu er det kun mig, der vinder rum. Sådan der. Oh! Jeg tror måske, jeg ved, hvor du skal have dem. Nå, alle du tre. Kan se. Ja. Kan du se sådan... Skal jeg lige komme med og så se det også, eller hvad? Det kan du godt. Jeg ved ikke, om det er nemmere, at jeg sådan siger det til dig. Jo, okay. Prøv. Okay. Hvis du står helt mod øst og nord. Nordøst. Det er ikke nemt, det her. Så skal vil du have, jeg skal trykke F3. Ja. Og øst. Det er nord, det er øst. Så nu står jeg oppe i nordøstlige hjørne. Ja, og der står du, der er der en bookcase og en sandvæg, ikke? Eller hvad? Jo. Det er der på alle steder. Nej. Så tror du... Nej, ved du... Du kan ikke engang komme herop. Så at... Nej, og så skal du... 1, 2... Ud. Hvis du tæller den i bunden, med, så tre blokke ud og tre... Hvilken i bunden? Hvor? Hvad, Christian? Hvor skal jeg placere mig i forhold til hvad? Nu... Jeg kommer tilbage. Det tror jeg er bedre. Jeg aner ikke, hvordan det er beskrevet for dig, så jeg har ingen mulighed for at vide, hvordan... Jamen, det var forkert, det der. Det var egentlig det forkerte rum, der. Det var det forkerte twister-rum, du tog ind i.
Okay. Så du sagde nordøst i hjørnet, det var herover. Du skal have en herover. Og vent, er det nordøst for dig, det der? Det her, det var nordøst. Okay, okay. Det, du skal have en her. Ja, og hvor skal den næste så være? Det løber jeg ned og finder ud af, for det kan okay, jeg ikke huske. Så prøv at se, om du kan huske de to næste i stedet for. Åh, det bliver svært. Bare prøv. Ja. Nå, du kommer til at gå over på den. Hvad en? Så er den placeret. To. Så en, to, tre, fire, fem. To, fem. Og en, to, tre, fire, fem, seks. Seks, to. Og hvor regner det fra? Jeg prøver at se, om jeg kan komme over og forklare dig det. Sådan der. Okay. Så jeg tror, at den her, den skal være... Hvor er den 0,0 så? Det er den her. Ja, det er den her, så det er i forhold til den her. Ja, okay. Så to hen, og så 1, 2, 3, 4, 5. Så det er faktisk minus... Minus 2,5. Nej, men... Der skal være en her. Jamen altså, hvis du skal lave koordinatsystem, så skal du gøre det rigtigt. jeg talte bare, hvor mange pladser, der skal rykkes. Ja, okay. Okay, og så 6 og 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, her. Okay. Så. Det virkede! Yeah, puzzle teams! Og så, hvad sker der her? Så fik vi en gate mere. Sådan, Christian, mand. Hold op, vi er vilde jo. Jeg tror også, at det er unlocket for mig, det der. Så hvis vi hopper over til min... Det er en gang til. Ja, her. Ja, så kan du hoppe endnu højere op, eller hvad? Så eller de hop... måske... nu er de kommet herover, så jeg kan hoppe på dem. Og hop. Ah, ja, okay. Og så åbner der en gate til. Ja, da. Yeah, jeg står hernede klar. Okay. Så, skal vi se, om alle gatesene er åbne. Jeg tror, vi mangler en. Og vi rører en gang til. Og en gang til. Sådan der. Så. Ja, vi mangler en enkelt. Okay, men vi er tæt på nu. Vi er tæt på. Skal det være, at vi kommer op til de der tosser der måske kan læse den der bog? Who knows? Ja. Okay, lad os dreje den. Den har vi klaret. Ikke? Ja. Så, skal okay, vi bare så drejer vi den igen. Så lad os prøve at dreje den her. Så, okay, her har vi ikke været før. Her har vi ikke været, nej. Okay, der er en... Jeg tager lige mine briller på, just in case. Ja, du kan springe over herover, Christian. De tog væk hver gang, men jeg faldt lige ned der. Jeg er ikke lige så god til det der med... Okay. Sådan der. Og... Nå, Chris, det er faktisk kun mig, der skal gøre det, fordi jeg skal herop, kan jeg se. Ja, okay. Og så hopper jeg ned igen. Ja, ej, det bliver svært det her, fordi jeg har så meget nausea. Jeg kan bare hop. Ja, det ved jeg godt. Det er virkelig svært, jeg har sit... Jeg har sindssygt meget nausea. Ved du hvad, det kan være, at jeg kan skyde dem for dig. Ja. Hov. Og så ved jeg ikke, hvor den næste er. Hov, så er det ikke på. Den kan jeg lige hurtigt tage her. Sådan der. Ja. Kom så, gate. Lækkert. Gate. Ja. Yes, it's the gate! Nej, nu er vi kommet videre. Nu er vi sgu videre! Det er spændende. Kan du vide, hvad der er? Jeg var så tæt på at dreje mod dig. Hvad nu er det Ohms Doom? Eller hans Doom. Dessert, eller sådan noget. Ja, okay. Hvad tror du, sådan en dessert, Ohm godt kan lide? Chokoladekage. Jeg tror, han er til bananasplit. Ved Tutti Frutti drys. Vi er videre nu.
Er vi vidner? Det er vi. Åh, pas på. Okay, det ser ikke farligt ud, det der. Der kunne godt være fælder hernede, jo. Det er selvfølgelig rigtigt. Det er jo en gammel dessertmine, så. Eller dessert hemmeligste. Åh. Der er en crack der. Hvad er nu det? Totally normal crafting table. Aha, skal der en ny bombe i den? Der skal vist en ny bombe. Hvor finder vi så en ny bombe henne? Det kan godt være, at vi skal ned med den der rev der. Ja, så lad os gå ned og så prøve at se, om vi kan lave noget med den der rev der. Okay, vi spinner. Det var sådan rigtigt, tror jeg. Eller, hvad? Ja. Skulle vi ikke være her? Nej, kom nu. Ja. Jeg bliver helt sikkert ikke forvirret. Okay, ingen. Der har vi været. Sådan ja. Der. Go. Okay, så reven, den du siger er der. Ja, men den går forbi nogle gange. Den skulle være her. Og så går den ind i det der hul der. Okay. Er der ikke noget sted, vi... Hvad er det, man kan hoppe? Kom det op fra og hoppe ned, eller hvad? Ja. Det var ikke noget, tror jeg. Jeg ved ikke, hvor godt det er at falde ned. Er det her bare til for show, eller skal vi herind? Christian, er der et eller andet, vi har misset? Jeg tror, du kan skubbe en kasse derned. Ja, du kan skubbe en kasse ned og blokere for reven. Okay, godt. Så skal jeg skubbe på, ikke? Jo. Og jeg prøver at se, om jeg kan få fat i den guldcoin. Der er en kiste over på den anden side. God idé. Hvor mange guldcoins har vi? Vi har kun to, ikke? Har du to på dig? Jeg har en på mig. Okay, så har vi en. Ja, okay. Så er der en cobweb her, og så er der en kiste, jeg kan skubbe her. Det er rigtigt. Nej, jeg fandt et research paper. About anti-gravity. Aha. Kan jeg overhovedet? Ja, den her kan jeg skubbe. Den her kan jeg skubbe. Det var mærkeligt. Ej, det er Christian, den her vejer 32.000 ton. Det er ret meget. Christian, synes du ikke, du er imponeret over, hvor stærk jeg er? Jamen, jeg ser dig ikke gøre det. Vent, jeg skal ikke hoppe under, når du skubber den ned. Jeg er død. Okay, jeg bare ruller, jeg spawner herop. Jeg tænkte lige, hvor spawner jeg nu henne? Jeg havde ikke glemt, at jeg ikke havde så meget liv der. Men lidt. Jeg har fundet et sted, hvor jeg kan presse mig igennem. Presse dig igennem? Jeg kunne presse mig igennem. Der var cobweb. Eller øverst op. Nå, ja. Har du været der? Det har jeg. Der var sådan en research paper om anti-gravity noget. Okay. Som måske gør, at jeg kan komme over her nu. Man kan hoppe over. Og det her reven går ind, og så kommer den herover, og så skal vi have blokeret den her. Jeg er lidt bange for, at jeg dør nu. Men jeg skubbede den ned, og så faldt den ned her. Skal jeg skubbe en til? Jeg tror, jeg skal skubbe en til, Christian. Nå, var der Christian, flere? Du dør ikke. Du dør. Prøv igen. Ja, det er bare... Det er svært, fordi jeg kan ikke se det. Den siger... Jeg skal skubbe anti-gravity den her vej. Notes sådan. Ting. The anti-gravity? What? Jeg hører slet ikke efter, hvad det er, du siger. Det er jo... Skal vi bruge det til noget? Højst sandsynligt. Jeg tror ikke, jeg kan hoppe det. Det kan man godt hoppe det der. Det er bare mig, der er dårlig. Der. Sådan der, nu blev den. Kom den ned. Ja, og så kan du skubbe den. Ja. Den er der! Så kommer den tilbage den anden vej lige om lidt. Så. Hvad? Kan vi tage noget fra den? Hey, rev! Rev! Stop! Stop, rev! Stop, rev! Hvorfor har den? Så løber den derind. Ja, så løber den derind, så kommer den tilbage lige om lidt sikkert. Kan man se den herinde eller sådan noget? Nej, det kan man ikke. Jeg skal ikke hoppe op i det der cobweb. Jeg tror bare, vi får en guldcoin ud af det måske. Og dog.
Vi skal bruge både på cactus juice og gunpowder og... Og alt muligt. Har vi undersøgt alt? Okay, Ivan, prøv at komme herop på der, hvor du skubbede dem ned igen. Christian, har du hoppet derop ved stigen herovre? Det var der, jeg fik anti-gravity-ting, men prøv lige at komme med herop. Åh, øjeblik. Reven, den er blokeret. Christian! Jeg kommer ned. Den har sat sig. Den hedder backpack. Nå. Okay. Nu højreklikker jeg på den. Gunpowder og den mini hesten. Hvad? Ja. The tiny hippo. Tiny hippo had a tiny train. Okay, den lille flodhest havde et lille tog. Okay, det lyder som en rigtig vigtig en. Så hvor får vi kaktusjuicen fra? Se, der skal vi jo nakke en. Ja. Ja, vi skal nakke en creeper igen. Kan jeg hoppe op og gøre det? Jeg kan godt hoppe op. Hvor kan vi gøre det henne? Det vil ikke at kaste den der... research paper der. Jeg kan ikke komme op igen. Puha. Den gælder bare gunpowder. Ja. Okay. Okay, så prøv at komme med herover. Det jeg har brug for din hjælp. Du kan godt hoppe herop, ikke? Ja. Ja. Og så tag dine briller på. Ja. Ja, den er lige der. Og der er ikke mere, vel? Nej, der er ikke mere. Så skal du klare hoppet nu. Ja, problemet er bare, at jeg har allerede failet hoppet. Au. Jeg tror godt, du kan. Det tror jeg også, jeg kan. Altså, jeg tror, jeg kan. Jeg klarede den. Nej! Og du har dobbelt hop endda. Hvor satan du, Christian. Skynd dig herind, Christian. Skynd dig herind. Jeg dør igen, Ivan. Jeg kan mærke det. Der står ting herinde, Christian. Vigtige ting. Ja. Okay. Ah, okay. Ja. Christian? Jeg er død. Man kan ikke gøre det med dobbelthop, Ivan. Jeg er helt sikker på det. Man kan godt, men... Det er svært. Jeg rammer loftet, og så falder jeg ned. Har den der? Ja. Så glemte du at hoppe. Jeg kan jo ikke se, når kanten... Nej. Okay, så... Jeg ved godt, hvad det er, hvad vi skal gøre i den her... herinde næste, men jeg venter lige på dig. Okay. Også selvom du er helt sikker på, at jeg ikke kan komme over. Jeg tror, det kan jeg faktisk... Prøv lige igen. Det kan være, at du rammer loftet. Nej, okay, jeg gør det bare. Okay, så er der nogle ting, jeg skal dreje på herinde. Jeg kommer i et rum, så står der her. Kun nogen med viden eller knowledge kan komme igennem disse døre. Og så står der, en sommetider hjælper det at kigge på tingene fra et andet perspektiv. Og så er der en hel masse rammer, item frames, hvor der er der hieroglyfer i. Men der er nogle af dem, som er lidt ude af, hvad skal man sige, de drejer lidt på. Ja. Så jeg tror, at de skal drejes på plads. Ah, okay, ved du, jeg ved, hvor der er nogen, der måske ikke er drejet. Okay, så skal du sige til mig, hvordan de skal sættes. Okay. Eller hvad? Ja, det tror jeg. Så hvad for en er den første, du ser? Hvordan ser den ud? Okay, den allerførste, det er en spiral. Så ligner den string, eller hvad? Ja. Ja, okay. Kan du gøre sådan, så slutningen på spiralen, den er oppe, op, helt oppe i toppen, i højre side? Er den helt øverst oppe, eller hvor skal slutningen være? Slutningen skal være helt oppe i toppen, i højre side. Sådan så stregen, den er... Skrå? Skrå fra højre, og så op til... Op i op midten. Mod. Ja, okay. Det er den nu. Okay, så hvad er den næste?
Den næste, det er... Det ligner lidt en tang. Ja. En tang. Hvad der er? Jeg kigger lidt rundt her. Sådan en klo-tang-agtig. Den der måske. Er den meget sådan... Kraftig højre side. Altså... Det kan du ikke sige, fordi at den kan være roteret. Nå, den vender forkert, ja. Der er sådan to tænder, eller fingre, eller sådan noget. Og så går den ned i en anden ting, ja. Okay, kan du gøre sådan, at de to fingre peger til venstre, tror jeg? Ja. Bare direkte til venstre side. Og så laver sådan en slags pil mod højre? Ja. Ja, okay. Så den næste... Den skipper jeg, så tager jeg en anden. En nem... Okay, to nøgler ligner det. Ligner okay, to nøgler. Okay, dem ved jeg, hvor jeg er. Den er herovre. Okay, kan du gøre sådan så, at den lille nøgle, den peger... Ja. Nej, kan du gøre sådan en stor nøgle, den peger ned imod højre. Den starter op fra oven med den runde ting. Og så er selve nøglen, delen af den, er peger ned mod højre. Ned mod højre. Så den lille, den peger op mod venstre. Ja. Ja, det kan gøre nu. Okay, så er der et, der ligner et N. Et N? Ja, hvis man drejer lidt på det. Et N. Det der... Er det... Ligner det lidt, at der er sådan en bombe? Og så er sådan en ting ved siden af den? Ja, det kan det godt være. Okay. Et løg måske, jeg ved ikke. så gør sådan så den der løg-bombe-ting, den bare peger direkte opad. Altså sådan så toppen... Lunden? Ja, lunden peger opad. Okay, så det er bare et dårligt end. Rigtig dårligt end, ja. Yes. Okay, så er der et, ligner hammer og sejl. Der er en skrå streg, der går igennem det hele. Ja, og så er der sådan en... En dims. En sejl. Præcis. Kan du gøre sådan, så at den skrå streg går fra venstre, oppe venstre hjørne ned til højre? Ned til højre hjørne? Ja. Det gør den allerede. Okay. Så er der en skål med en bombe i. Ja. Kan du gøre sådan, så lunden er opad? Ja, det er den allerede. Okay, og så er der sådan en spiral-agtig ting. Det sidste, eller hvad? Jamen, så er der det der, det ligner lidt et han- og hunkønstegn. Og så er der sådan den... Han og hun... Ja, der er en rund ring, og så ved siden af er der en streg, og så... Eller vent... Det er en bombe med noget ved siden af. Nej, vent lidt. Det kan være, at vi har taget fejl af løjet og bomben. Nå, endet og... Nå, det er endet, det der. Ja. Ah, okay, så sig lige, hvordan endet skal vende. Okay, endet skal vende som et... Altså som et end. Så den starter ned fra bunden, går op og sådan. Det skal bare ligne et end. Okay, fint. Og så bomben skal være med lunden opad. Bomben skal være med lunden opad. Ja. Okay, så hvad så med spiralen? Den skal være sådan store, sådan bue ting, der kommer ud fra den, er nedad, ned mod bunden. Nu skulle det gerne være rigtigt det hele. Åh nej. Der er ikke sket noget, Eimen. Nej. Okay, skal vi tage dem fra en ende af igen? Ja. Okay, så hvad for en var den første? Du kan også bare vælge en. Okay, så skal vi tage den med de to fingre der. To fingre, ja. Og den peger mod venstre, ikke? Ja. De drejer direkte mod venstre, og pigen peger mod højre. Ja, okay. Og så endet. Endet, ja. Den starter vel... Hvor er den tykke del? Er den tykke del til venstre? Den er til højre. Okay. Okay, så ja. Det er fordi, man kunne også godt have gjort den anden vej. Nå, ja. Okay, så hvad med hammer og sejl? Eller den der?
Den starter op i venstre hjørne. Og så går ned. Går ned i højre hjørne. Ja, ja, den kan vi vel ikke lave forkert. Jo, den kan man vende 180 grader. Åh, så prøv at vende den 180 grader. Ja, det har jeg gjort. Det hjælper ikke. Der skete der ikke noget. Okay, så de der ting, der, de går fra midten af, og så op og ned den øverste. Hvad snakker vi om nu? Stadig hammer sejl ting. Okay, så den store cirkel, den er oppe i højre hjørne? Oppe i højre hjørne, ja. Ja, okay. Nå, hvad er den næste så? Det er bomben med gevækst på. Gevækst? Ja, sådan en... jeg ved ikke helt. En, dæmp... en skål? Nej, ikke en skål. Bare sådan en ting, der sidder fast på den. Til venstre for den. Nå! Ja, okay. Yes. Så er pumpen, den er på højre side af gevæksten. Ja, og den lunden peger opad. Peger opad, og så går mod højre. Ja, yep. Ja, det er alle dem herover. Så mangler vi fire mere. Den kan jeg ikke forgøre. Ja. Okay, så skal vi tage spiralen til sidst. Og okay, så nøglerne. Den store nøgle starter helt op i toppen. Helt op i toppen, og så går ned mod højre. Og den lille... er skrå, ikke? Jo. Jo, og den lille starter i bunden. Eller så i midten. Ja, det er så i bunden i midten. Ja, og så op mod venstre. Op mod venstre, ja. Ja, så den må også være rigtig. Okay. Og så bomben i skålen, der bare lunden peger opad. Og så skålen også vender som en skål. Ja. Og så den der spiralagtige ting, hvor den, den store, mest runde spiralting, den er nede i bunden. Og peger mod højre. Du ved den der, ikke helt spiralen, men den, der er sådan en cirkel med tre udvækster på. Nå, okay, øjeblik. Sig det igen. Okay, cirklen med de tre udvækster. Den største af udvæksterne, den i midten. Det ligner sådan en gut, der danser sådan en ånd. Den peger nedad, og så til højre. Nedad mod højre. Ja. Altså direkte ned, så, og så til højre. Så det ligner en ånd, der kommer ud af en lampe, der danser. Ja. Ja, okay. Og så spiralen. Ja. Den kan du egentlig bare prøve at dreje rundt på. Men den slutter fra højre op mod venstre i midten. Ja. Og der sker ikke noget? Nej, jeg har sat det helt rigtigt nu. Nej. Den tykke del. Den tykke del. Hvad er, det sagde du sidst. Hvad for en del er det? Det er var en stor åbning. Der er meget plads. Altså, det hvide, lyse. Ja, det er meget lyse. Der er meget det lyse. Okay. Den skal være over til venstre. Okay, så drejer vi på den her. Hey! Kunne du høre det? Jeg kunne ikke høre noget som helst, men der skete noget. Ja, der skete noget. Fedt! Det tog langt. Ej, hvor uhyggeligt det der. Jeg prøver... Der er sådan nogle flag, og så hvis jeg går ind bag... så er der sådan nogle armor stands, hvor der står sådan nogle hoveder og sådan noget. Jeg tror ikke, du kan komme herhen, to be honest. Nej, jeg kom til at gå ned til backpack. Okay. Men jeg fandt kaktusjuicen. Ah. Oh. Nej! Christian! Ja? Der er mumier! Ej, men det er godt, du har et svær på dig. Ja, men jeg har ikke meget liv. Ej, jeg er stadig herinde. Okay, jeg tror, jeg bliver nødt til at myrde den først. Ej, hvor jeg sagde, du så uhyggeligt ud, det der. Okay, kom så. Kom så, Eivind. Kom så. Ah! Okay, det var faktisk lidt uhyggeligt, det der. Især fordi de kom... Kom op i lyset med jer. Get flecked. Sådan der. Okay. Nå, så. Jeg hørte noget der. Okay, jeg var en lille smule bange der. Jeg tror ikke, jeg kan komme tilbage uden at dø. Ja. Hej, Eivind. Okay. Yes. Så det var den hurtige vej tilbage her. Ja. Så hvad fik vi? Du fik cactus juice ud af det der, og vi har gunpowder. Ja. Hoppet lige hurtigt ned på cobwebber. Så nu kan vi komme tilbage, så kan vi rotere den, så kan vi komme derhen, og så kan vi komme videre, så kan vi få bumpen, og bam, bada, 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 bada. Så hvordan får vi bumpen?
Jamen, jeg har jo gunpowder, og du har kaktusjuice. Jeg har gunpowder og kaktusjuice, og du har scrollen. Okay. Så vi putter det over i den der ting der. Der er jo en... Og var der en derovre? Ja, det var der. Det er så meget... Jeg kunne ikke klare det her uden dig, men jeg glemmer det hele. Sådan der, okay. Og så drejer vi, og vi drejer igen. Sådan der. Det er jo et co-op, man. Man skal være to for at klare det, så jeg kunne heller ikke klare det uden dig. Eller, jeg kunne ikke klare det uden en makker. Nej. Det er godt at vide. Okay. Og der er stadig ikke nogen fælder her. Nej. Bare rolig. Hov. Oh. Og så, det placerer det så placerer du det lige i midten. Alle tre ting. Ja. Okay, så der skulle være... Hvad er det? Gunpowder først, eller kaktusjuice først? Jeg tror, det er fuldstændig ligegyldigt. Sådan der, og så går vi ud. Åh, oh, sådan der. Fik du den? Ja, oh, den ligger. Tag den, og så placer den op i hullet. Jeg tror godt, det er dig, der kan nå. Nej, jeg kunne godt også gøre. Vi er klar. Okay, ja. Så skal vi bare passe på. Jeg skal nok ikke stå lige under. Okay, okay. Oh. Væk, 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 Christian. Væk, kom nu væk. Det er farligt, det der. Åh. Oh. Åh, oh, bum. Så kan vi komme op. Så skal der parkours. Nej. Ej, jeg er dårlig. Jeg tror, det er lidt nemmere for mig. Sådan der. Åh, oh, du skal passe på, at der er en krabber herop. Okay. Åh, oh, jeg begynder at miste liv. Åh, oh, jeg skal hen til væsen. Vi skal op. Så løber vi. Oh. Hey, de står parat til at samtale. Ja, ja. Okay. Vi er klar? Ja. Ja, ved guderne, I klarede det. Åh, sikke et vidunderligt opdagelse. Det er virkelig den bog, vi lige har ledt. Den begravelsessted, den hul, vi har fundet. Hvordan fandt I ud af, og mere, hvor? Faktisk, det er fuldstændig ligegyldigt. Men det her vil vi være i stand til at kunne aflæse alle scrollsene. Ej, jeg er så spændt på at komme i gang. Mit mustache, det vibrerer helt ukontrollerbart. Det vil tage os noget tid. Jeg kan ikke huske, hvordan der stemmer jeg. Men det vil tage os noget tid. Fik du lige dem? Ja, du fik også nogle, ligner det. Hvordan fik vi dem? I don't know. Og kan vi... Cauldrons'ne herhen. Og det står også i teksten. Åh, okay. Måske skulle jeg lige læse færdig. Jeg har slugt dem alle sammen. Jeg ved ikke, om der er mere tilbage. Åh. anyways. Lad os lige den der tekst. Jeg fik fem der. Bare ved at stå her ved vandet. Åh, okay. Mød os udenfor en sandstons ved solnedgang, og du vil komme derhen ved at gå mod syd fra oasen, hvor der er æselsælgeren. Vi har ikke særlig mange ting, men her, tag de her vandflasker som tak. Så ja, som vores, for at vise vores taknemmelighed. Når du er i ørken, kan du aldrig have for få vandflasker. Have for mange, hedder det. Vandflasker. Okay, så jeg er taget tilbage nu, og det er du det også. Og vi skal mod syd. Måske mod syd. Så nu har vi de her water bottles. Vi kan snakke med. Nej, Esel! Hvad har du gjort ved her? Har du myrdet Esel? Nej, skal Christian. Vi kan snakke med ham. Christian, har han myrdet Esel? Jeg tror, han har myrdet Esel. Hvor er Esel? Okay, lad os snakke med ham først, inden der vi bare begynder at på ting. Okay. Må han vilde fred, den elskede æsel, og i, med det, den, i, det evige æsel i skyerne. Var det bare det? Åh, hvordan døde han? Han kunne bare ikke gå mere. Rib æsel. Så døde han. Måske fik han ikke mere vand. Jamen, så lad os gå mod syd. Det her syd, er det ikke? Jo, det er det. Var det ikke første solnedgang? Jeg tror bare, vi skulle gå, og så ville det blive solnedgang. Ja, okay. Hvad på mig, Christian? Der er en oase over, eller der er vand, masser af vand. Ja, men det var den, jeg ikke kunne nå sidste gang. Mm. Så må du skynde dig at drikke. Hold da op, der er også langt. Jeg får indhentet noget nu. Du skal også snart drikke lige om lidt. Jeg drak noget der. Nå, okay, det var bare hurtigt. Ja, det er så, jeg kunne løbe hurtigt. Okay, vi når det. Nej, det er lava. Nej, det er... Det var en fatamorgana, Christian.
Nej! What? Og så... Nej, det er fordi, du kom for tæt på. No! Okay, skal jeg gå længere mod syd? Det tror jeg. Nej, hvis jeg går tæt på den igen, bliver den så... Nej, den bliver til lava med det samme. Åh, jeg kan se det! Åh nej, det når jeg sgu da ikke, det der. Nej, jeg har en vandflaske mere. Okay. Hold da op, jeg blev snydt der. Nej, jeg skulle skifte. Jeg er også på vej nu. Det når jeg ikke, Christian, det her. Jo, Ivan. Du har den. Oh god. 3 tilbage. Og jeg kan ikke løbe rundt mere. 2,5. 2. 1,5. 1,5. Jeg dør. Ej! Nej, Ivan. Okay, nu bliver de fyldt op igen. Og så skal jeg gøre sådan, så jeg kan er parat til at drikke den her gang. Okay. Nej, det er fordi, jeg brugte for meget tid på at... Og kig på det der lava der. Det var også spændende. Ja, jamen, det, altså, det var jo cool. Det var lava ude i ørkenen. Altså, nej, ikke. Ser man ikke så tit? Åh, oh, hold da op. Det er et stort sted, jo. Ja. Det glemte jeg at sige. Det er sådan en helt... sådan herregård-agtig by-ting. Ja. Wow. Så er spørgsmålet, om der er noget vand derinde. Det håber jeg. Oh, der er en villager, vi skal snakke med derovre. Okay, så må du forhåbentlig gerne lige vente på mig. Og, oh, jeg... og der er vand. Åh, oh, man får vand herinde. Jeg har brugt halvdelen af mit vandflasker nu. Jeg kan se byen. Christian! Jeg kommer efter dig. Christian! Skal du have mere? Nej. Oh. Så skal du ikke lige smide dem væk lige her. Okay. Og så lige, jeg ikke fik noget der. Åh, det er fast travel. Ja. Så får vi vand her. Luksus. Luxurious. Åh, de har også en brønd her. Er der noget nede i brønden? Det har du måske kigget. Nej. Det kan være. Normalt plejer folk ikke blive så glade, når man bader i deres brønd. Nej. Okay. Christian, jeg tror, vi skal tale med Ganf først. Oh, ja. Hvad hedder de andre? Belf, Dorf, Milf, Bob. Og Tøf. Okay, Bob han har gjort et eller andet, siden han kun hedder Bob. Nå, lad os tale med Ganf. Yep. Jeg tror, han er mere. Howdy, strangers. Welcome to Sandstone. Det her er det mest berømte sted i hele ørkenen. Det er også det eneste sted. Dog er du ankommet på en meget uheldig tidspunkt, ser du. På den tid, at det er dagen for vores årlige... borgmestervalg, og tingene bliver en lille smule anspændte lige nu. Ser du problemet hver eneste år? Er der altid... Stemmer alle på den person, de allerhelst kan lide, nemlig dem selv. Så derfor har vi aldrig været i stand til at udvælge en borgmester, ser du. I år håber jeg virkelig, at det kommer til at være anderledes. Hvad? Hvem stemte jeg for? Ja, yeah, well, jeg stemmer på den, der er mest... passende til denne position, nemlig mig selv. Nej, du tager fejl. Jeg er den eneste borgmester. Tag det tilbage, mister. Mr. Dorf. Ja, I tager begge fejl. Jeg kommer til at være den bedste borgmester efter. Blasfemi! Åh, nej. La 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 la. Ja, jeg stemmer på æselborgmesteren. Nej, det er bare for sjov. Jeg stemmer på mig selv. Og så wow. Begyndte jeg at spørge på hinanden. Okay, så de kan ikke finde ud af, hvem der skal være borgmester? Nej. Ivan? Jeg fandt tilfældigvis en kiste ved at hoppe rundt heroppe på taget. Ja, selvfølgelig. Og der var en guldcoin i. Så har vi alle guldcoins nu? Har vi alle 3 guldcoins? Det betyder, at vi muligvis er tæt på at være mod slutningen. Men var det ikke meningen, at vi skulle mødes med de der 2 tosser der? Det kan godt være, jo. Men hvad er det første sol? Der er en, vi kan snakke med herover. Ja, der er også her. The High Priest Danny. Chapel of the Elders. Okay. Hvad hedder ham derovre? Han hedder... Mortimer. Mortimer? Har han noget, vi kan tage? Der er Rabbit's Feet her. Vi er rige, Eimin. Og alt muligt. Godter og andre gode sager. Og hvad er det? Det er stemmesedlen. Det kan være, at vi skal rigge valget. Den her, der er lukket, kan man se. Åh, det er den der også. Åh, det er sådan, at man ikke kan komme ind og tage den.
Sikkert. Okay. Mortimer. Goddag der, fremmede. Det der er huset, hvor vi gemmer alle stemmesedlerne. Okay. I en kasse. Nå. Nå, han siger mere. Og vi har låst den rigtig godt op, så der er ingen, der vil være i stand til at kunne snige sig ind og putte ekstra stemmesedler i og gøre og snyde med resultatet. Bare gå op og kig, men du må ikke røre ved noget. Senior Wang's Bakery. Okay. Skal vi snakke med Senior Wang? Kan vi det? Hvor er du henne? Nå, jeg vil lige kigge og se, om man kunne snyde sig ind i bygningen. Okay. Og det kan man godt. Er der noget i? Åh, der er kage. Der står en kage, men vi er ikke sultne. Vi spiser åbenbart ikke. Goddag og velkommen til min ydmyge bageri. Her, tag en kage. Bare roligt, det er gratis. Prøv den er direkte ud af ovnen. What? Nå, jeg spiser kage. Den smager gammel fod. Den smager gamle fødder. Ja, så går vi bare igen. Ah, du kan godt lide den, ja. Ja, jeg kan godt lide det. Nå, vi kan ikke komme derind. Nej, jeg kan se ud fra dit ansigtsudtryk, du ved, at du kan godt lide den. Alle elsker min mad her omkring, det er derfor, jeg har bestemt mig at stemme på, eller bestemme på mig selv som borgmester. Her. Tag en kage mere, og husk, stem på Wang. Jeg har altså ikke tænkt mig at stemme på Wang. Nej, skal vi prøve at snakke med ham herover? High Priest Danny. Nå, det er Danny. Danny, han kunne godt være. Jo, hvad så? Har du noget hash eller sådan noget? Okay, hey, kom her. Du må fortælle dig en hemmelighed. Jeg er ikke rigtig en præst. Jeg er bare en eller anden fyr, som bare tilfældigvis har sådan noget præstetøj på. Og sådan noget, du ved, ikke? Og så åbenbart er jeg bare blevet præst nu. Men hey, du skal ikke fortælle det til de andre drenge. Forresten, kan du lige stemme på mig? Jeg gør det helt lovligt. Alt, du må ryge lige, hvad du vil. Okay? Sådan, makker. Super. Hyggeligt at tale med dig. Vi ses, bro. Ivan, vi kan mine herover. Ja, yeah, det så jeg nemlig godt lige der. Kom. Oh my god. Det er ikke en god ting, det der, tror jeg. Hvorfor er der zombie i væggene? Ja. Eller er det en mumie? Det er en mumie hoved. Er der flere ting, jeg kan mine? Det er lidt mærkeligt. Der er et skilt herovre. Jeg tager brillerne på. Der er lukket herovre. Kom tilbage senere. Jeg kan ikke sige noget. Så skal vi helt sikkert derind. Jeg stemmer altså på Danny, indtil videre, vil jeg lige sige. Ja, det gør jeg også. Altså, enstemmigt vedtaget. Der er en herinde. Okay, så... Som vi nu mangler at snakke med. Højst sandsynligt. Det er Erik. Erik. Erik A. Hvad har han ikke? Shh. Kan I høre det? Kan I høre det? Det er tydeligt, men så samtidig er det lidt flygtigt. Det er lyden af fodspor, der kommer fra taget. I går, så hørte jeg dem. Og i dag, så hører jeg dem. Og i morgen, så vil jeg høre dem. De gør mig sindssygt. Jeg kan også ikke sove om natten. Hvad skal jeg prøve, om jeg kan hoppe op på hans tag? Ja, jeg tror, det var et hint til, at vi skal gå op på taget. Kan jeg det? Det kan jeg godt. Måske det er dig, han taler om. Kan du så komme op næste tag, eller hvad? Ja, det tror jeg. Yep. Men er det ikke meningen? Altså, der var ikke rigtig noget op på hans tag. Ikke noget spændende i hvert fald. Tror jeg. Altså, så og det her, det var Sandstens Town, ikke? Jo, det var det. Så spændende var hans tag, altså heller ikke. Nej, så er der også slet ikke noget. Okay, Christian har fast-travelet lige tilbage til Oasis'en hurtigt. Fordi jeg skulle lige se noget her. Om man kan... Okay, men vi kan ikke trade noget med ham her endnu. Men det var, hvorfor kan man købe noget for vand for guld, det? Han slår mig stadig. når vi ikke finder noget guld. Det undrer mig bare lidt. Jeg tror, det er fordi, at så kan vi se, hvor dyrt det er vand. Det er en mangel, var. Ja, okay. Det lyder meget rigtigt. Nå, hvad har vi ikke fået udforsket? Det der hus der. Herovre. Ja, det der. Det er det, vi manglede.
Oh, Hopes and Dreams It. Oh, det er her, vi skal sove. Ah. Buckleberry. Lad os tale med ham. Hvad fanden er I, mand? Kan jeg komme ud af mit hus? Det er meningen, vi skal sove her. Hva? Nå. I siger, det er en krog, det her, og I skal sove her. Hvorfor sagde du ikke bare det, din idiot, mand? Få din røv herud, og så skriver dit navn her, her, her. Hvad synger? Det skal være et dumt navn. The Mission. Øj, åndssvagt navn. Nå, lad mig vise jer jeres værser og prøv at følge med. Klumpe dumt, du. Her er vi så. Hvad mener du, der er ikke nogen seng? Altså, der er en seng, eller hvad? Er du blind, eller hvad? Hvis det ikke er godt nok, hvis det er godt nok til et enkelt æsel, så er det også godt til jer to. Og forresten, husk lige at stemme på mig som borgmester. Nå. Smut med jer. I er ved at... I skræmmer alle de gode gæster, mand. Puha, hvad er det sådan... Hvad er det, I lugter af? Har I nogensinde hørt om et bad eller sådan noget? Okay, Christian, han var ikke selv sød. Nej, han var ret ond. Ja, du får 0 stjerner på Trustpilot. Sådan der. Han kunne ikke engang lide vores navne. Ivan. Kan du ikke komme derind på en eller anden måde op i stemme? Kan du? Ja. Øjeblik, vent. Hvad er det? Hvad er det? Kan du åbne døren? Jeg ved ikke, om jeg kan åbne døren. Der er bare pressure plates her. Som jeg træder på. Jeg kan hoppe ned heroppe fra. Skal jeg prøve? Så gør det. Ja, gør det. Okay. Har du Dannys stemmeside? Jeg har Dannys, ja. Jeg kan stadig ikke åbne den. Okay, vi stemmer på Danny. Sådan der. Yeah, high priest Danny. Time has passed. The sun is setting. Solen er ved at gå ned. Kom rundt og kring alle sammen. Kom, samle jer herhen. Vi har talt alle stemmerne, og for første gang i 20 år har vi rent faktisk en vinder. Og vinderen er High Priest Danny. Yay! Det er fordi, vi stemte på ham, Christian. Ja. Yeah. Wow, jeg kan ikke få mere oprejsning lige nu, man. 420, blaze it, bros. Okay, så bare jeg kan stille ud. Og så Bob. Right on, dude. Jeg havde næsten glemt vores rejsen. De to arkeologer kom forbi lidt før omkring ceremonien, og de spurgte efter jer. De venter på jer uden foran porten. Ja, så, det er lige herude. Det har du ret i, Christian. Jo, de er her. Jo, der er de. Så lad os snakke med dem. Hej. Da er I rejsende. Jeg er glad for at se, at vi har været i stand til at kunne tyde den var lokationen af den hemmelige by Omer. Det kommer måske som et brud på vores tillid, men så for jer, som har fået bogen, men Brix og jeg har allerede været der og undersøgt det. Hvorfor? Vand. Nå, men vi har noget at drikke. Christian, det kunne du godt have sagt det før. Du skulle bare have sagt vand. Jeg var ikke gang med at læse. Så Brixen siger. Så vi var derude og undersøge ruinerne, og det var begravet i sandet, så hørte vi en dyb stemme tale om noget en masse udødelige kræfter og uhyggelige ting. Så vi besluttede os for, at vi ville hellere undersøge... Jeg skal drikke. Vi vil hellere udforske et andet tempel og dø der, eller... Ja, og dø der, så vi smuttede. Winston tog et hurtigt glimt af en figur, der var derinde, og det var et skelet, der gik rundt. Og det var så der, du. Hvis I stadig ikke er overbevist om, at det her sted er farligt, lavede vi en... hvad? De har lavet en vej over det røde sand, som vi kan tage. Over ved det der sorte kranje der, nær kanten af det røde sand. I kan bruge den til at få komme derhen. Held og lykke! Og så skal vi have noget vand. Okay. Er vi klar til det? Så hvor er det? Det er lige herovre. Okay. Jeg løber. Du er bare løbet. Yep. Du kan se plankerne. Men solen er også ved at gå ned. Vi burde da ikke miste liv. Jo. Ej, men der er stadig ondt. Okay, så du må ikke træde forkert her, så dør du. Jo. Det bestemmer du ikke. Okay. Du må ikke hoppe ind i mig.
Så kan du ikke se. Nemlig, så falder jeg bare ned og dør. Kan jeg slå dig? Nå. Nej. Eller, det håber jeg ikke. Okay. Jeg håber, der er en oase her. Okay. Det er noget af templet, det her. Kommer du? Ja. Og vi skal træde på dem. Player 2 er klar. Player 1 er klar. Så klarede vi den. Of coins, toys. Er vi færdige? Ja, vi klarede dig. Hold da kæft, Christian. Det æder med, at det tager lang tid. Fuck! Ja. Lang tid. Det tog rigtig lang tid, det her. Okay, den her episode er super lang. Måske den delt i to. Det ved vi, kan vi ikke sige med 100% endnu. Det kan være, at I har fået oplevet, den er blevet delt i to. Men 2 timer tog os til at spille det her niveau. Hold da kæft. Men tak fordi I så med på den her episode i hvert fald. Jeg tror ikke engang, at det var jo slet ikke engang boss. Vi døde 24 gange. Det var ikke engang boss-niveauet, det her. Vi har 14 mønter. Vi missede en, åbenbart. Ja, det gjorde kan vi? Ske. Gjorde vi virkelig? Ja. Så i næste, så tager vi Ruins of Orm. Det er der, vi lige... Det var det der hen ved... Ja. Det var der, vi var nødt til. Ja, det er bossen. Ja. Næste episode. Så håber I, vi ser med til den næste gang. Tak fordi I så med jer sammen. Ja, farvel. Hej hej. Hej hej. Det er så svært at styre i FN. Hej.